Hvad så, Tom, og velkommen tilbage til afslutningen på den her Draft Challenge. Hvis I ikke har set videoen i går, så skynd jer at gøre det, for vi har nemlig lavet det her hold, som er de lavest mulige pace-spillere, som jeg kunne vælge. Altså valgt den spiller med lavest pace hver gang. Endnu en gang vil jeg lige undskylde for, at der måske er lidt baggrundsstøj. Jeg prøver at sætte noget musik ind over, som man ikke lægger så meget mærke til, men det er simpelthen fordi både min computer herover og min PlayStation herover larmer utrolig meget. Men jeg kommer selvfølgelig til at sidde med live commentary, men jeg har kommer højst sandsynligt bare til at, klippe højdepunkter ind, fordi at hvis jeg kommer til at ende med at spille 2-3 kamp og måske vinder draften og skal åbne pakker, så bliver det en alt for lang video. Så derfor kommer I højst sandsynligt kun til at se målene, medmindre at vi altså skulle ryge ud her i anden runde. Vi vandt nemlig kampen i går, fik et rage quit, da vi kom foran 3-2. Han var også en mand i undertal, men lad os bare komme til anden runde. Og her har vi fundet min første modstander. Please ikke vær okay. 85 vurdering, 100 i holderen. Messi, Rashford, Aguero, Antonio. Det bliver svært, det her, gutter. Men vi skal bare ind til det, og vi skal vinde. Vi skal vinde alt, hvad vi kan. Åh, Rashford. Offside. Nej. Aguero. For helvede. Vi er bagud, gutter. Vi er bagud. Der er gået 8 minutter. Det kan I selvfølgelig ikke se på grund af mit flotte kamera. Men vi er bagud efter 8 minutter. Vi har ellers haft en halv chance eller to, men ikke noget stort, og det har han heller ikke. Og det der, det må siges at være en lille smule heldigt. Men åbentlig kan vi komme tilbage. Vi skal i hvert fald have skiftet ud i pausen, som vi gjorde i sidste kamp, som bragte lidt mere pace. Overskriften på den her challenge bragte lidt mere pace ind i systemet. Man må bare sige, at det heller ikke er svært for ham. Det er det sgu ikke. Det er satme ikke svært at komme igennem, når man har McAuley i midterforsvaret. Der er gået 11 minutter, vi er bagud 2-0, og han laver Can You Hear Me jubelscenen. Det har jeg lidt lyst til at smadre ham for, så derfor sætter vi selvfølgelig Cardes med ind og Pet ind i midterforsvaret i stedet for McAuley. Så lad os håbe, vi kan komme tilbage, ellers så bliver det her et meget kort afsnit, video-episode noget. Men vi må prøve. Hurricane? Hvordan kan Silva, David Silva, hvordan kan han smadre Hurricane på fysikken? Han ved godt, han bare skal lave L1-trekant. Uanset hvor dårligt det er i år, så kommer han altså igennem på det. Og Messi gør det til 3-0. Det bliver et hurtigt exit der, gutter. Jeg undskylder, men og han laver igen Can You Hear Me og tysser. Det er selvfølgelig ærgerligt at møde sådan en, når man optager til YouTube. Lidt ærgerligt at se, at folk de kan være sådan, men derfor kunne det være endnu sjovere at lave comebacket. Men det kan vi ikke med vores hold. Det er fuldstændig umuligt. Han scorer hver eneste gang, han har bolden, fordi vores hold er så langsomt. Og plus at han bare AI forsvarer, altså. Så er det sgu svært at komme igennem. Måske her, Karasma, 3-1, 22 minutter spillet. Og jeg kan love jer for, at jeg tyser ham og laver Can You Hear Me, hvis jeg kommer foran 4-3. Pogba skal vinde den her, det gør han også. Eriksen til Karasma. Hurricane løber dybt. Eriksen, finessesparket, ja, 3-2, 32. minut. Nøj, det er fedt det her, gutter. Og jeg tænker lidt. Jeg plejer ikke at have særlig meget succes med at læse folk, fordi at det bliver man ikke belønnet for her i FIFA 18. Så det skal jeg nok heller ikke gøre i den her, fordi... Og igen, Can You Hear Me? Ej, jeg håber virkelig, at jeg kan komme tilbage i den her kamp. 4-2 efter 39 minutter. Hvordan brænder Pogba den der? Hvorfor laver han ikke bare en flyvende hollænder eller et eller andet andet? Jeg prøver på at læse ham, og det er bare en dum idé, når mit hold er så langsomt. Ikke nok med, at jeg ikke bliver belønnet for det i forvejen, så er det jo endnu dummere, når mine spillere på ingen måde kan nå bolden med deres 33 i pace, sådan i gennemsnit. Eriksen, 4-3, 45. minut, lige før pausen. Let's go, Eriksen.
Skuffende er Harry Kane, han har fået lov til at blive på banen i modsætning til Giroud, men han har altså ikke kunne lave en basse endnu. Som I kan se på stats, der har vi haft bolden mest, han har været skarp, fordi at han har så hurtige spillere i modsætning til os. Og igen prøver jeg at læse spillet og bliver næsten spillet udenom på grund af det. Harry Kane. T. Eriksen. Hvad lav? Nej, jeg trykker på den helt forkerte. Jeg når ikke at trykke to gange, gutter. Jeg når ikke at trykke to gange. Sigurdsson, kom nu. Sigurdsson finder Eriksen. Jeg ved ikke, hvorfor vi spiller så bredt. Vores backs er ringe. Der. Nej. Jo, vi scorer. Harry Kane. Oh, langskud. Og han pauser. Han pauser. Gaylord. Manden, der ikke laver andet end... Shh. Oh, can you hear me? Han pauser, og nu skal vi have en anden end Sigurdsson. Hvis vi kan fuldende det her comeback, det vil være fuldstændig sindssygt. Nu går vi ultra def igen. Satser på kontrarne. Jeg ved ikke, hvor smart det er, men nu må vi se. Plattenhardt. Har fuldstændig styr på Messi her i anden halvleg. Og løber også med i det offensive. Finder Karisma. Finder Harry. Harry Kane. Nej. Kæmpe chance til Harry Kane. Der havde vi chancen for at komme foran. Kæmpe chance. Touré. Ej, og gæt hvem han har skiftet ind. Sadio Mane. Som bare flyver fuldstændig forbi mine langsomme spillere. Og scorer. Hvor er det latterligt. Utroligt, at pace virkelig betyder så meget i spillet. Men sådan er det, gutter. Det er en challenge, og vi klarer den nok ikke. På grund af, at vi netop møder en, som kun spiller på pace og AI-forsvar. Sådan er det. Der er selvfølgelig stadig muligheden. Kun bagud med en, men vores spillere er langsomme, og de er trætte, og ja. Der er meget galt med dem. Hvis vi kommer i en forlænget spilletid, så får vi så mange tæv. Spørgsmålet er, om han faktisk også begynder at time-waste. Det vil være rigtig fedt at få med i videoen. Det er ærgerligt, at det kun er sådan hver anden gang, han gør det der, og bare løber, at jeg kan få fat i ham. Eriksen gør det til 5-5 i 87. minut. Christian Eriksen, can you hear me? Can you hear me? Boom, boom, boom. Han skal nok gå op og score igen. Karma for, at jeg laver can you hear me nu. Parker bussen. Nu skal vi i forlænget. Det er i hvert fald målet. Åh, hvis der er lidt mere gas på den der, så er der kasse. Men vi går i forlænget. Vi går i forlænget i vores anden rundekamp, gutter. Det er lige før, at den her video bliver utrolig lang, hvis jeg skulle gå videre. Anyway. Og som I kan se, vores spillere er ved at være fuldstændig færdige. Plattenkurt. Plattenhardt på venstre bank. Ham er jeg ikke meget for at have der. Han er ikke specielt hurtig. Og han er træt. Vi skifter ham med Perrin. Lad os se, gutter. 5-5. 5-5 i den her challenge-kamp. Jeg tror godt, vi kan takke Eriksen, men hvis vi skulle gå ind og vinde den kamp her. Specielt, fordi han gør det til 6-5 nu, Christian Eriksen. Shh, shh, can you hear me, bruh? Doink. 6-5, vi er stadig park the boss. Eriksen har lavet 4 kasser, jeg ved ikke om han har lavet de sidste, det skulle ikke undre mig. Han har været her, der og alle vegne. Nu skal vi passe på ham her, Kristi. Nej, nej, min spiller kan bare ikke følge med. Min spiller kan bare ikke følge med. Uanset, jeg gør intet forkert i det forsvarsspil der. Det er faktisk forfærdeligt, jeg gør intet forkert i det forsvarsspil. Hans spiller er bare sådan, ja hvad er dit, jeg er vel 3 gange så hurtig i nogle af dem. Prøver ellers at komme ind, men altså fælder ind i et midterforsvar. Sammen med en helt træt Plattenhardt. Puha. Kæft, det må være. Han er virkelig ikke særlig god ham her, hvis han ikke engang kan vinde over mig med det hold, han har. Altså. Lige nu også bare, han er fuldt ud af tag. Øj, André Silva, det er satme en vigtig tackling. Kom nu, Harry Kane! Fuck, Harry Kane! Han er ikke så god. Heller ikke til at afslutte, som jeg ellers troede, han var. Det er også en bak, der hedder Semedo, vi arbejder med her. Vanvittig hurtig bak.
sådan 1000 i pace, tror jeg. Og der gør de det. Der gør han det. Simpelthen. Vi kan ikke gøre noget, gutter. Jeg tror, at jeg har fundet ud af, at den her challenge er umulig. Faktisk. Umulig at vinde 4 kampe i træk med et hold, hvor gennemsnitspacen er på 50 eller sådan noget. Desværre. Og han går til AI-forsvaret. Selvfølgelig gør han det. Nej, det var sidste chance, gutter. Det var sidste chance. Han time-wasted det sidste. Ikke så meget at gøre. Desværre mod time-waste. Lige inden vi kommer til pakkerne, så skal vi selvfølgelig se statsene. Og altså, jeg er den klare bedre FIFA-spiller. Han taber desværre den her kamp. Endnu en gang viser det, hvor meget holdet betyder. Hvor meget det betyder at have spillere som Rashford, Antonio, Mané, Messi, Ronaldo og Aguero. Den er simpelthen ikke længere. Men nu til pakkerne. Så er vi ved pakkerne, gutter, og vi får simpelthen en 5K pakke og en 2,75K pakker. Hvis jeg bare får et board i en af dem, så vil jeg være rimelig tilfreds, vil jeg sige. Vi får ikke et board i den første. Vi får en sjældent spiller, men skipper alligevel. For Youngste hedder den. Næste pakke får vi et board. Det gør vi ikke. Vi får ikke engang en sjældent spiller, faktisk. Så det er lidt skidt. Og sidste pakke endnu en gang. Lad os prøve at se, om vi kan få et board. Det kan vi ikke. Heller ikke en sjældent spiller. Vi får en sjældent spiller for en draft for 15k. Lidt ærgerligt at bruge sine coins på det, men sådan er det. Gutter, hvis I kunne lide den her draft challenge, og hvis I vil se flere af dem, så skriv ned i kommentarerne, hvilke draft challenge jeg skal lave. Hvis I kunne lide videoen, så like den. Husk at smide subscribe, hvis I vil se mere. Der er også andet FIFA, Foot Champs, der er Football Manager, der kommer måske noget NBA på min kanal. Så husk selvfølgelig at følge med, og ellers så ses vi bare næste gang.